Han spawncamper rimelig meget. Han er godt nok stået i 2 minutter nu. Jeg vil lige se, hvor lang tid han har været herinde. Spawncamper er helvede til. Man kan ikke engang få lov til at gå ud, så bliver man flægt. Han har været herinde i Så bliver de. Isabella. Så hopper han ud igen, så står han bare der. Sprung om. Det har han gjort i 4 minutter nu. Hvad vil de? Har du været inde på vores faction? Ja, jeg har lige været inde og kigge. I må meget gerne lige bande Alex, fordi han spawncamper helvede. Jeg har også en Og så går han op, og så går han ned igen. Så jeg var ved med, at han går ned igen, og så står han for en spawn. Isabella, vil du med ind på Gigi? Sammen med mig? Ja, selvfølgelig. Så ja, står han for en spawn igen. Skal vi ikke? Så jeg må meget gerne bande Alex. Tak.